How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? Har du allerede planlagt din sommerferie? Ikke endnu. Jeg tænkte på enten at tage til havet eller i bjergene. Jeg skal til havet med mine venner. Vi skal surfe. Det lyder dejligt. Hvorfor tager du ikke med os? Det ville være fedt. Okay, jeg tager med jer. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? Har du allerede planlagt din sommerferie? Ikke endnu. Jeg tænkte på enten at tage til havet eller i bjergene. Jeg skal til havet med mine venner. Vi skal surfe. Det lyder dejligt. Hvorfor tager du ikke med os? Det ville være fedt. Okay. Jeg tager med jer. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.